Hey folks, velkommen til en ny video. I dag der har jeg tænkt mig at vlogge igen. Min kæreste han er lige taget hjem. Jeg har været inde og spille paddle med nogle af vores venner. Og det var virkelig hyggeligt. Jeg er sådan lidt sportsidiot, så jeg har virkelig ondt i skulderen nu. But it's okay. I gotta go shower though. I går, da han kom hjem, så han taget sådan en lille æske Lego med, som han havde købt, som vi kunne lave sammen. Så vi lavede dem sammen i går. So cute. Jeg sveder sygt meget. Jeg kan bare lukke mig selv. Nu vil jeg egentlig bare lige finde noget skiftetøj, og så vil jeg gå ned i bad, because I stink like ass. Og bagefter så skal jeg hen og handle, fordi jeg skal lave aftensmad til mig selv. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg kommer til at vlogge, hygge. I morgen skal jeg på arbejde, og så skal vi holde påskefrokost på mit arbejde. No. Nu er jeg blevet færdig i badet. Jeg står lidt i et dilemma, fordi jeg ved sgu ikke, hvad jeg kunne have. Altså jo, jeg ved godt, hvad jeg kunne have til aftensmad. Men hvor meget effort gider jeg lige at putte i det. Så på samme tid, så vil jeg gerne lave noget lækkert. Jeg kunne godt have noget lækkert. Og jeg kunne godt have taquitos. If you all know what that is. It's so delicious. Jeg køber dem nogle gange, når jeg er ude ved Bilkas bager. Der har de dem nemlig med spicy chicken. Og de er så fucking gode. Jeg kunne bare godt tænke mig at prøve selv at lave dem. Se om jeg kan sådan finde ud af det. Jeg sidder lige og tager strømper på, by the way. Nu skal jeg lige finde ud af. Jeg har sådan en masse samlinger. Den her hedder Mad og Mums. Og så har jeg fundet cheesy creamy chicken taquitos. Jeg tror altså, jeg tager lige lidt inspiration fra den her, så prøver jeg bare at krydre på den måde, som jeg vil krydre min kylling. Og så gøre resten basically, som hun gør. Så håber jeg på det bedste resultat. I don't know. Og jeg ligner lidt ass lige nu, men jeg tror bare, jeg tager afsted. Og så køber jeg bare det, jeg mangler. Så jeg vil tage hjem og lave det, fordi klokken er allerede 6. Jeg kan godt tænke mig i hvert fald at spise klokken 7. Nu skal jeg tænke, hvad dag er det i dag? Det er fredag, sgu da. Guys, there is X-Factor. Ej, det er faktisk lidt irriterende. Min lillebror, altså Nico, han er taget hjem til vores far. Og han kommer nok højst sandsynligt til at bruge nordlys. Og det er den, vi er logget ind på her på fjernsyn herhjemme. For også at kunne se X-Factor live. So I probably cannot watch it live. Og jeg bliver ikke op så længe for at se X-Factor. Så må jeg se det i morgen, tænker jeg. Nå nej, det kan jeg heller ikke jo. Det kan jeg heller ikke jo. Så bliver det først mandag. Det er lidt træls. Hold da kælder, der er lukket, hvor ser jeg crisp ud, altså. Nu sidder jeg bare hjemme, og jeg skal afsted, så nu er jeg kommet hjem igen. Jeg har fået handlet. Jeg kan lige vise jer hurtigt, hvad jeg har handlet. Den her mozzarella og cheddar. Mozzarella. En taco mix, sådan en spice mix. Jeg har nogle chili flager, som jeg kan putte i, så det gør jeg også, bare for at få lidt mere gas i den. Yes. Så har jeg købt tortillas. Så købte jeg den her madlavningsfløde. Jeg er laktoseintolerant, så... Og jeg ved godt, det er ikke så smart med dem her. Jeg var lige ved at ombestemme mig, om det var det her, jeg skulle lave. Fordi jeg som sagt skal til påskefrokost i morgen. Men jeg tager laktasepiller, så det lige dulmer det lidt. Og jeg har også købt kylling. Forhåbentlig ikke noget tilsat vand. Nu prøver jeg lige at putte det i pose, det jeg ikke skal bruge, og så putte det ud i fryseren. Så ser jeg på det. Bare lige til at vide det, så har jeg en YouTube-video til at stå og spille i baggrunden. Men nu vil jeg lige krydre min kylling. Så er det i hvert fald krydret godt. Nu steger vi det, og så skal jeg egentlig bare pille det fra hinanden bagefter. Jeg steger det bare lige færdigt, og så vender jeg tilbage bagefter. Lightning a little ass. Nu har jeg fundet mine tortillas frem, fordi at jeg har lavet the chicken. Så jeg jo den nemme metode, at man tager en tortilla, putter lidt fyld i, putter noget mozzarellaost i, roll it up. Jeg tænker bare, at jeg laver dem alle sammen på en gang, altså så mange som jeg kan få ud af det der kyllingefyld. Så nu laver jeg dem lige, og så steger jeg dem bagefter. It looks delicious. I'm so excited to eat this. Jeg er lige blevet færdig. Se de her. Dem her, det er de første, jeg lige lavede. Looking very good. De andre, de blev lige lidt brændte, men jeg tror, jeg havde lidt for høj varme på. Nu håber jeg, alt er, som det skal være, og det bare smager delicious. Let's go. Nu prøver vi lige at tage den første her. Okay. Fuck, det ser delicious ud. Taste test. Det smager godt, men det smager ikke, som jeg vil have det. Fordi jeg har fået taquitos ude ved Bilka, og så ved jeg, hvordan jeg gerne vil have smagen skal være. Jeg vil gerne have det bare lidt stærkere. Og jeg synes ellers, jeg har puttet chiliflager i, og jeg har puttet den der cajun, jeg tror det hedder cajun. Sådan noget lidt stærkt noget med noget limesmag også i. De måtte virkelig gerne være meget stærkere faktisk. Nu vil jeg lige prøve at ringe til Nico, for at høre ham om der er nogen mulighed for, at jeg kan se X-Factor, imens de også ser X-Factor. Og så har jeg faktisk også overvejet, at man lige skulle køre hen efter noget fredagssnøller. Men mit problem er, at jeg har spist allerede lidt snøller i går og i forgårs, så jeg føler mig sådan lidt
Men nu ringer jeg lige til Nico, så see you in a bit. Jeg har lige været hen og handle igen. Jeg har købt en blomme, og så har jeg købt de her tørrede ferskener. Det smager lidt af de der, I ved de der tørrede frugter, man kan få i små firkanter i sådan en pose. Så den ene slags, den smager den her, men jeg tænker også, det er så også tørret fersken i den pose. Så købte jeg lige sådan en Mawam mix her. Mawam, det smager bare meget bedre, når de kommer i sådan en her pose. Det må jeg lige lægge til side, fordi nu skal jeg lige spise det sidste af den her taquito. Jeg tænker lige, at jeg går ud og pakker min madpakke, fordi jeg har stadig de her 2. Så får jeg lige det pakket i en madpakke. Nu skal jeg få noget X-Factor frem, fordi at Nico han sagde, at hvis jeg bare gik ind på nordlys før dem, så kan jeg nok godt se det low-key lidt bedre, når det sådan er lunt, i stedet for helt varmt. Jeg spiser lige færdig, og så ses vi bagefter. Vi bliver spejlet i vores... Hvor fanden står du? Nu sidder jeg og ser X-Factor, og jeg vil egentlig bare åbne nogle af mine snackies. Og jeg glæder mig virkelig meget til den her pose. Prøv lige at se den der. Delicious. Ja, det har lige været Hebe, der har været på scenen. Og jeg synes, Blackman han er så sød, fordi hver gang det er en af hans deltagere, så er han helt sådan her. Man kan virkelig se, sådan, at han er stolt. Jeg har næsten allerede spist alle mine Mawam. Og ja, jeg er altså vokset op med, at det hedder Mawam og ikke Mawam. Nu har jeg bare lagt og facen den af. Nu skal jeg lige have ordnet det her køkken. Det er ikke så galt. Jeg putter bare noget i opvaskeren. Så skal jeg lige have vasket 2 pander af. That's basically it, I mean. Så det vil jeg lige hurtigt gøre. Og så vender jeg tilbage. Nu er X-Factor færdig, og det var Rasmus, der røg ud. Den havde jeg lidt set komme, og det er ikke for at være ond, men de andre 3, de er bare konge gode. Altså det er de. Rasmus er også god, men de andre er bare lige a little better. Wow. Hey folks. Jeg er landet hjemme igen. Jeg er kommet hjem fra min kærestedag for 2 timer siden, tror jeg. Jeg har bare lagt og rottet på sofaen. Nu tænkte jeg, nu filmer jeg sgu videre, bare for at continue the vlog. Det er mandag. Jeg har fri igen i morgen. Det er min fridag. Det bliver dejligt. Jeg tænker, jeg skal ud og shoppe lidt. Ikke for meget. Just looking at furniture. Og så er der lige nogle små ting, jeg sådan mangler. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, men når man ikke har noget mascara på, så ligner man fandme bare noget, der er løgn. Og så mangler jeg, synes, noget tan. Jeg overvejer, om jeg bare skulle lige apply a little bit of self-tan, fordi oh my days. Nu lægger jeg lige hurtigt noget mascara, fordi så tager jeg lige op og handler. Og jeg ved godt, at jeg lige kunne tage derhen og bare se sådan her ud. Men guys, when I feel like I look like shit, I don't want to look like shit. Nu har jeg bare lige skiftet ud til en hoodie i stedet for at få lagt lidt mascara. Then I'm ready to go. Okay. Det er lige vaskemaskinen, der larmer som dævlen. Jeg har virkelig kigget meget efter nogle nye sko. Det er meget lyst herinde, hold op. Lige nu her, der går jeg i dem her som min hverdagssko. Altså ikke på arbejdet, men når jeg har fri. Og på arbejde lige nu, der går jeg i dem her old bad boys. De var ret fine, da jeg købte dem, men de er godt nok blevet noget værre møg. Tæerne, de går helt opad jo. Altså det ser jo dumt ud, når jeg har dem på. Jeg kunne virkelig godt tænke mig nogle nye. Jeg er sådan i et dilemma, fordi jeg ved lidt ikke, hvad jeg synes, jeg selv ser pæn ud i. Nu kører jeg lige, og så hører jeg fra mig, når jeg kommer tilbage, fordi at, jeg tager ikke lige med. Boom! I'm home again, guys! Så har jeg købt en spejepølse. Sådan en her. For at være lidt mere bougie. Så håber jeg, den er lidt mere tasteful, eller hvad man siger, selvom jeg synes også, almindelig spejepølse is very good. Men nu prøvede jeg altså den her. It better be good. It was 24 kroner, so... Og så købte jeg lige 2 poser af de her fish and chips. De er lidt pricey, det her, så det er en lidt dyr aftensmad, men man bliver også okay mæt, synes jeg. Og det er nemt. Det tager 20 minutter, som der står på pakningen her. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har bare sådan en urge til at lige sidde udenfor. Så jeg tror, jeg går ud på terrassen med et portræt. Eller nej, det hedder sådan en. I ved, sådan en man maler på. Jeg kan ikke huske, hvad ordet hedder lige nu. Men I ved nok godt, hvad jeg mener. En af de der lidt tykke plader, hvor man kan male ovenpå. Et lager. Det var det hed. Så det har jeg lige en feeling med, og det er virkelig godt vejr, og solen skinner. Jeg har sat derude i 16 minutter. Det var alt for koldt. Nu skal vi se, hvad jeg får lavet. Jeg ved ikke rigtig, what I was going for. Så prøver jeg lige med det der lyserøde blomst, det der. Ja, jeg synes overhovedet ikke, det er pænt. Ciao, anyway, so. Long as you dreaming about me, ain't no problem. I don't got nobody just with you right now. But the truth, I look better under you. Nu tænker jeg egentlig, at jeg vil have redigeret lidt den her video, fordi jeg har ikke redigeret noget som helst indtil videre. Heller ikke det, jeg filmede den anden dag. Så ja, det vil jeg sætte mig til at gøre, til jeg skal sætte maden i ovnen. Så. Prøv lige at slukke for YouTube-video, ikke? Hvad skal vi have? Nu skal I bare se her. I troede lige, jeg skulle til at vente den nedad, men så ville det jo falde af, ikke? Idiot. Vi skal have fish and chips. Og
Det skal vi have. Og det skal vi, og det er fandme lækker. Og nu skal vi se. Ja, Paluk, vores idoler. Idoler. We love you, Paluk and Mama. Og hvis I hater, så er I bare nogle haters. Og det er jeg også, så det er okay. Bare hate. Har du tænkt dig at blive ved med at filme, eller hvad? Ja. Nå, men så bliver jeg bare lige siddende her og spise lidt. Good morning, folks. Eller hvad man siger, klokken den er 11:15. Jeg har fri i dag, som jeg har sagt. Jeg har egentlig sådan lidt planer om, at jeg skal ind i Jysk. Og jeg skal kigge efter lidt ting, men bare lige ud og kigge lidt. Og få lidt inspiration. Og sorry, gør. Men jeg er så jealous. Alle dem, der er sådan til Bieber-koncert lige nu, synes inderligt, så håber jeg så meget, at det er sådan en tease for, at han snart kommer på tur. Please kom til Danmark, Justin. Please. Jeg har set ham én gang i mit liv, og det var i 17. Det er snart 10 år siden. For dyrt, det er snart 10 år siden. Det er vanvittigt at sige jo. Jeg var godt tænke mig at opleve hans koncert sådan som voksen. Fordi så føler jeg også, at jeg vil huske det bedre. Jeg husker det ikke så godt. Altså, jeg kan godt huske det, men det er mest fordi, jeg har filmet det. Jeg græd under sådan hele koncerten. Jeg tror ikke, der var nærmest ikke et eneste øjeblik, jeg ikke havde tårer i øjnene og stod og stortudetyst. Og det er fucking nederen, fordi vi havde Golden Circle billetter. Og så fordi, at vi lige tænkte, ej, der går lidt tid, inden han kommer på. Så gik vi ned i merchandise-teltet, og så kom vi tilbage, og der var bare ingen plads. Altså, der var ingen plads i Golden Circle mere. Man kunne ikke se en skid. Overhovedet ikke. For der, hvor vi stod til at starte med. Men vi var i Golden Circle, og vi var 2 personer bag fra scenen. Men så kunne vi se ham bedre derfra, hvor vi stod bagefter. Så det var også fint nok. Nu snakker jeg too much about Bieber. Jeg tager lige noget andet tøj på, og see you afterwards. Hey folks, så er jeg tilbage efter lidt timer. For jeg har egentlig bare sat og redigeret den her video i 2 timer i hvert fald. Jeg ved ikke, hvorfor jeg føler altid, min makeup low-key bliver ass, fordi at jeg sådan er rødtonet i huden. Den bronzer, jeg bruger, den er meget orange. Kan I godt se det? I don't know, but I feel like it is kind of ass. Nu vil jeg altså lige lave nogle spejlæg, tror jeg. Ellers så ved jeg ikke, om jeg skal lave sådan en French toast. Forstår jeg mere? Så jeg endte faktisk med at bare lige skære en banan ud, og så har jeg lavet French toast. Eller jeg tror i hvert fald, det hedder French toast. Don't come at me. Nu vil jeg egentlig bare lige sætte mig til at spise det, og then I'll see you later. Okay guys, jeg har lige puttet min windbreaker på fra Bershka. Fra Bershka. Hvis nogen var i tvivl. Men klokken den er i hvert fald 1:15, og jeg har tænkt mig at tage ind i Jysk. Og så skal jeg lige normalt, fordi der er nogle ting, jeg mangler. Hvis jeg har the courage, så filmer jeg lidt, og hvis jeg ikke har, så ser jeg mig, når jeg kommer hjem igen. Så... Jeg synes så ikke at filme inde på en parkeringsplads. Nu er jeg lige kommet ud fra normal af. Bought some stuff, did some damage, but whatever. Jeg købte det, jeg havde brug for. Og så lige en proteindrik, fordi at jeg har stadig ikke fået trænet, og det vil jeg gøre her, når jeg kommer hjem, tror jeg. Fordi så har jeg gjort det i dag. Men nu har jeg været i normal, og nu vil jeg tage Jysk og bare lige kigge lidt. Okay, det er lidt scary det der. Okay, hej. Altså kom nu. Altså, er der lige kommet lidt færge ind, eller hvad? Det kunne jeg godt have nået 30 gange end det. Kan jeg nå det? Nej. Jo, det kunne jeg godt. For helvede, Emilie. That's my call. Thank God. Thank God. Og jeg sveder. Vi ses selv med Jysk. Toodles! Nu er vi her sgu. Det er sådan irriterende, for jeg er god til at shoppe selv, men sådan på samme tid, så er jeg overhovedet ikke, fordi jeg bliver mega hurtigt overstimuleret. Nå, nu kommer der en bil, jeg går ind. Done, finito in there. Jeg har ikke købt noget, men jeg har taget billeder, bare for at få noget inspiration og lige kunne huske sådan, what I like. Jeg har sat bilen sådan lige mod solen, så det er godt nok varmt nu. Men nu skal jeg i hvert fald bare hjem, og så tænker jeg, at jeg lige vil træne. Toodles! Hey folks, som I lige kunne se, så var jeg ude at gå. Jeg gik egentlig bare hen for at handle, fordi jeg tænker, at jeg vil lave nogle bagels. Jeg har fundet sådan nogle proteinbagels, som er mega nemme at lave. Dem tænker jeg vil lave, fordi så har jeg lidt til madpakken, og så måske en her til aftensmad. Jeg vil bare lige hurtigt give jer et normalt haul nu, hvor jeg ikke gjorde det tidligere. Jeg har lige bare købt 2 ruller vatrundeller, fordi at jeg bruger dem mega hurtigt. Så har jeg købt en opladerledning, fordi at den manglede virkelig meget. Den er dog 3 meter, lidt irriterende, men så kan jeg da nå over alt, hvor jeg vil nærmest. Så købte jeg lidt impulsivt pimple patches.
Jeg har ikke haft nogen i evigheder. Og så tænkte jeg, ved det hvad, de koster 25 kroner. Så købte jeg nogle små gennemsigtige elastikker, fordi dem har jeg også manglet i lang tid. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det i den her vlog, men jeg manglede en giver lidt glow til huden, efter man har puttet dagcreme på. Så nu prøver jeg den her fra L'Oréal. Jeg har haft den fra Essence, eller hvad man siger. Og den var egentlig også meget god, men jeg synes, den her, den virkede pænt på min hånd. Jeg har købt en neglelak, som jeg synes var pæn. Den blå lilla-agtigt. Den vil jeg have lagt en af de her dage op til weekenden. Og så manglede bare en ny deo. Jeg har næsten brugt alt op af min anden den her. That was my haul. Jeg ved sgu ikke, om jeg bare lige skal lave dejen og få lavet de her bagels, og så måske træne imens, sætte en timer og gå ned og kigge, og så gå op og træne videre. Og ellers skal jeg bare træne i stuen, fordi så er jeg lige ved siden af. Jeg tror, jeg begynder at lave de der bagels. Jeg kommer altså ikke til at filme det, fordi det overgår jeg faktisk ikke. Altså, det må jeg ærligt indrømme. It's not that I want to steal. She deserves a great guy like Josh. Så nu har jeg trænet, og mine proteinboller. Jeg lavede dem ikke lige til bagels alligevel, fordi dejen den var sådan lidt yucky. Men nu har jeg lavet dem, og jeg bare fundet min spejpøls frem. Og så købte jeg også den her. Normalt den glemte jeg at vise, men den havde jeg sat på køl. Sådan en pære vanilje og laktosefri. Oven i købet. Jeg er helt forpustet, whatever. Jeg tror ikke, jeg kommer til at tage mig sammen til at filme mere i den her vlog. Og jeg tror også, den er blevet rigelig lang for alt det, jeg har filmet. Så jeg håber egentlig bare, at I har nyt at se med. Og hvis I har, må I meget gerne give videoen et like. Og hvis I vil se mere til mig, så må I meget gerne subscribe til min kanal. Det vil jeg blive sindssygt glad for. Ellers er der ikke så meget andet at sige, end at vi selvfølgelig snart ses igen. Toodles! Can you distract me from all the disaster?